tænker du tit på dit elforbrug? Jeg overvejer da lige sådan, om der er behov for, at alting står tændt. Men det er ikke sådan, at jeg bruger lang tid på. Nå, okay. Så tænker du over, hvordan du så vil spare på det, hvis det var? Ja, men altså, vi har jo elsparepærer og den slags, som jo er derfor, ikke? Og slukker også for musikanlæg og fjernsyn og sådan noget, hvis vi skal afsted i længere tid. Så. Ja. Og så har du sådan, hvad det hedder, ved du hvor meget el, de sådan bruger cirka sådan om året? Altså, tænker du sådan i kilowatt-timer, eller? Jeg har faktisk ikke styr på. Det må jeg sige. Jeg vil skyde på, at vi bruger for cirka 1000 kroner om måneden. Det er mit bud. Okay. Cirka 30.000 om året. Ja, det er ret, ja. Okay. Har du sådan nogle konkrete gode idéer, rigtig gode idéer måske til at spare endnu bedre på strømmen, du bruger? Jamen det er jo, hvis vi skifter noget ud, altså vaskemaskiner og opvaskemaskiner, og så køber vi altid det, som der er bedst. Sådan på de der A-mærker eller hvad nu er. Men ellers, nej, ikke det store. Altså det her det er ikke lige sådan et hus, vi kan sætte solceller på og sådan noget, som jo også er en meget god idé. Men Ja. det har vi ingen planer om her i hvert fald. En af spørgsmålene lyder også, om du havde i tankerne over at købe solceller. Så. Ja, men ikke lige til det her hus, jeg vil sige, men havde det været en anden type hus, så kan det godt være. Men den del synes jeg er rigtig god. Så har vi en til, har I slukket lys hele tiden, også altså om natten? Ja, mere eller mindre. Der er måske lige en enkelt pære, der er tændt. Men ellers, så lukker vi ned, ja.